Er I klar til at 1v1 mig i Fortnite? Ja! Jeg er fandme også klar til at 1v1 jer, mand. Hvem er det, der starter? Det er dig der nede i hjørnet. Okay. Jeg har lavet sådan nogle rigtig sjove binds i dag, så jeg starter med at spille på mine piltaster. Ti gamere tror, at de skal battle mig i Fortnite. Men faktisk spiller de imod pro Fortnite-spiller Rasmus Nie, som gemmer sig herinde i studiet. Og når jeg lige var, så vil jeg ramme dig. Okay, jeg rammer lige, hvad der ramte for 100 eller sådan noget. Du er død. Skyder en gang mere. Laver lige et dobbelt alt for dig. Okay, ham er der. Du er rimelig god, der er der spillet lige nu jo. Hvad mener du? Uff. Så du da, jeg kunne lave 90's med mine fødder, eller hvad? Okay, hvad mener jeg? Tror jeg ikke, at jeg kan lave 90's med mine fødder, eller hvad? Okay, jeg bruger næsen på mus nu. Ja, I skal bare tænde, er I klar? 3, 2, 1, kom bare fyr. Åh, oh, 1,90. Okay, eller bare 90's med næsen, eller hvad? Hvad? Nej, skal jeg bruge fod på. Du skal ikke hoppe ned for mig. Hvorfor skyder jeg ikke der? Hvordan kan du sidde og lave 90's med næsen? Ja, det er ikke. Hvad siger I? Okay, kig her. Er det ikke mig, der spiller? Se her. Nej. Hvad mener du? Jeg tager musen og trullet, så tager den lige ned her. Vent, skal jeg... Ja, jeg bruger numsen. Bare kom. Nej. Ja, okay. Er I klar på albuen? Hvordan kan man lave 90's med røven og albuen? Ja. Hvem kan stoppe mig? Hvem er den næste i rækken? Du bestemmer så. Hvad skal jeg nakke med? Bare normalt. Okay, så får du en helt normal en. Så dør du meget hurtigt. Prøv at se, hvor hurtigt 90 laver, når jeg får lov til ikke at bruge foden. Nå, gemmer du dig så derinde. Ej, hvordan misser du at skud? Hurtigt ham hernede. Nej, han bliver nødt til at få en foden, ham der. Han skal have en foden nu. Han bliver nødt til at få en foden. Han er simpelthen for god. Han er nødt til at bruge mit speciale her foden. Hurtigt kroner lige ind der. Bup. Og indtil videre, der er jeg altså slået 5. Både med min albue, min fødder og min numse. Også min næse, tror jeg faktisk også. Ej, der er pølse i mit keyboard. Jeg skal lige have det her. Det er fint, at jeg har high ground nu. Hvordan kan jeg ikke? Hvad mener han? Åh, dumme følelse! Han rammer 100! Hvordan rammer du 100 der? Du er rimelig god! Jeg kan ikke finde dig. Du er lige med koma der. Det er brændvarmt der. Det er det måske den bedste 1v1 session, jeg nogensinde har haft i mit liv. Jeg tror aldrig, jeg har slået så mange før. Laver lige en 90 der. Hvad var det, der fik mig? Der var en, der fik mig. Nej. Det var en dårlig idé at bruge min pande åbenbart til at spille med. Er I klar? 1,90. 2,90. Gå lige op der. 90 igen. 90 igen. Kommer der. Du skulle bokse ud. Bop, 79. Det er som om, der er et eller andet galt med min aim lige nu. Jeg plejer at være bedre til at ramme. Der gik den. Status er, at det står 8-1 til mig. Men ham er den sidste, han kan nakke mig. Jeg har set, han er helt pro-mus med og eget tastatur og sådan noget. Jeg tror, han er varm. Jeg tror, han er den varmeste af dem alle, det her. Han bygger opad nu. Men jeg corner ham ikke. Nej, det gør jeg stadigvæk ikke. Jo, det gør jeg. Ej, det her keyboard, det lugter pølse. Der kan jeg ikke ramme ham. Nej, der rammer jeg lige 100 der. Hvor er han blevet af? Der er nærmest der. Det er konet. Nu skyder mig igen. Hvad siger du til mig? Siger du, at jeg ikke engang bevæger min mus? Ved du hvorfor? At jeg ikke bevæger min mus?
Det er fordi, at I slet ikke har spillet imod mig. I har faktisk spillet imod den professionelle Fortnite-spiller Rasmus Nie fra Copenhagen Flames af. Vidste! Hvem vidste det? Prøv at se. I kan også møde ham lige her. Han har siddet og gemt sig herovre i den der side af studiet hele tiden og spillet, så det er derfor, at I alle sammen fik på munden. Men det var sindssygt døgn, er der langt ham. Hvad skete der? 200 pom. Der var 200 pom. Heldig 200 pom. Heldig 200 pom, for jeg ved, at min øvrigt er lavere. Hvad mener I? Tusind tak, fordi I alle sammen gad at komme. Var det fedt at spille mod en pro? Ja! Yeah! Hvad, Rasmus, har du ikke en eller anden turnering, du skal nå? Jo. Tak, fordi du kom i dag. Selv tak. Hvem skal vi prank næste gang? Det må I rigtig gerne kommentere under videoen. Ellers så kan I se meget mere Ultra Gaming lige her, og I kan subscribe til kanalen lige her. Tusind tak, fordi I alle sammen så med. Det var varmt næste dag. Når jeg sidder og spiller med mine pølser, jeg alle sammen bare sidder sådan,